Denne video er betalt af forlaget Alvilda. Mine damer og herrer, drenge og piger, jeg byder velkommen til Versingers Fortnite Quiz. Jeg håber ikke, at nogen af jer, der skulle tisse det der. Jeg skal faktisk tisse. Men inden vi går i gang med quizzen og præsenterer dagens deltager, skal vi lige høre fra dagens sponsor. Som er den her Fortnite-bog, der er på gaden lige nu. Kunne du tænke dig den her bog, så er der naturligvis link nede i beskrivelsen. Men du kan også vinde et eksemplar af den, signeret af mig Versinger. Og det kan du høre om, hvordan lidt senere i videoen. Men kan du ikke vente, så er der som sagt link nede i beskrivelsen, hvor du kan finde ud af, hvor du kan købe bogen hen. Fortnite-bogen her er beskrevet som den ultimative guidebog af for dig, som har interesse for Fortnite, Battle Royale og Save the World. Der er også tips og tricks til, hvordan du tager skridtet imod at blive endnu bedre til Fortnite. Land som en prof. Fortnite er jo et spil, som er i konstant udvikling, og især i landskabet er der ændringer hele tiden. Så derfor vil der være nogle små ting her i bogen, som ikke stemmer helt overens med det nuværende tilstand i spillet. For eksempel er Tomato Town beskrevet som Tomato Town, når det lige øjeblikket hedder Tomato Temple jo. Men den er helt klart anbefalesværdig til dig, som godt kunne tænke dig en guidebog til, hvordan du bliver lidt bedre til Fortnite Battle Royale og Save the World. Så hvis du ikke kan vente, så ønsk den til jul, ellers så kan du købe den selv. Og måske kan du hoppe ind til dig og sige, hey, hvad med sådan en bog her i adventsgave? Men nu til quizzen. Dagens tre deltagere er Bimse, Damish og Trendnik har takket ja til at se, hvem af dem, der ligger inde med masser af Fortnite-viden. Spørgsmålene er baseret på information, der findes i Fortnite-bogen, men I er naturligvis velkommen til at gætte med. Vi har ryddet laboratoriet under Wailing Woods og gjort det klar til vores quiz. Der er 7 spørgsmål og 7 rigtige svar. Deltagerne bliver præsenteret med spørgsmål og 4 svarmuligheder. Deltagerne skal så vælge den portal, de tror er til det rigtige svar. Gætter de forkert, må de tage straffen. Men gætter de rigtigt, får de et point. Den med flest rigtige til sidst får lov at leve lykkelig til deres dages ende. Velkommen kære quizdeltagere. Er I klar til en omgang Fortnite-quiz? Ja. Wow. Allerførste spørgsmål. Hvor mange gange blev Fortnite Battle Royale downloadet i juni 2018? Altså ikke hele juni, men på daværende tidspunkt antallet. Yes, okay. Er det gnomvalget 25 millioner gange? Er det valget 30 millioner gange? Er det metalvalget 40 millioner gange? Eller er det murstensvalget 60 millioner gange? Stil jer hen på jeres pladser og vælg og gør klar til at vælge. Bimse, afsted. Du kan ikke slippe for det. Ja, okay. Nå, okay. Og værsgo. Ej. Damish, han og Trenten ikke gættet forkert. Bimse gætter rigtigt på den første. Derfor får han lige sådan et enkelt lille point her. Værsgo, Bimse. Sådan, det er et point. Og vi går nu klar til spørgsmål nummer 2. Hvilken sjældenhedsrank, lidt sjovt ord, har Red Knight skinnet? Er det gnome, eller gnomvalget ualmindelig? Er det trævalget sjældent? Er det episk? Eller er det metalvalget sjældent? Eller er det murstensvalget legendarisk? Ja. Ja. Hvad vælger I? Hvad vælger Damis? Han ved ikke helt, hvad han vælger. Nej. Han går hen til Trendnik og tager den. Hvad var det, var? Det var epic, right? Det var episk, ja. Vi Red Knight senere. Ej, jeg tror, Bimse er ret. Hvad? Du skal da ikke... Bare... Jo, jeg kan godt nå at ændre, når jeg ikke jeg går igennem. Jeg troede, vi skulle holde sammen. Ja, sorry. Og værsgo, gå igennem. Hey! Hey! Åh, tænd det forkert igen. Denne gang, så er der simpelthen point til Damish og Bimse. Og så får I naturligvis sådan en her. Lige, hvem tog den? Det gjorde Bimse, kan jeg se. Og så Damish, så må du lige sørge for at tage den her. Bimse, Trending! Jeg fik den. Hallo. Hallo. Pas på, jeg er klar. Der er dommer. Det er dommerstaven, det her. Spørgsmål nummer 3. Hvilken sjældenhedsrank har Tomato Head skinnet? Er det gnomvalget ualmindelig? Er det trævalget sjældent? Er det metalvalget episk? Eller er det murstensvalget legendarisk? Så, hen og vælg. Hen og vælg. Hvad bliver det, mund? Hvad vælger I? Bimse, I mener alle sammen, det er episk. I mener simpelthen, at det... Nå, jamen, så I kan bare tage derhen, så det... Og ja, okay. Værsgo, vælg. Alva vinder! Sådan, kom ind og få jeres point, alle sammen. Ja, det var selvom Bimse prøvede at få os til ikke at gå derovre. Spørgsmål nummer 4.
Og det her, der skal jeg altså, det er, det, ja, ja. Et spørgsmål nummer 4. Hvad hedder den her dans? Er det gnomvalget? Comrade jump. Er det trævalget? Squat kick. Er det metalvalget? Motherland love. Eller er det murstensvalget? Vodka craze. Jeg kan ikke huske det. Jeg kunne heller ikke huske det. Altså, jeg har den, men jeg kan ikke huske, hvor fint det er. I skal ikke gå ind og kigge. I må ikke gå ind og kigge. Kan vi få den igen? Er det gnomvalget Comrade Jump? Er det trævalget Squat Kick? Er det metalvalget Motherland Love? Eller er det murstensvalget Vodka Craze? Jeg tror, jeg bliver her. Jeg også her. Nå. Jeg kan ikke huske det. Hvem sidder tag med tallen? 3, 2, 1, vælg! Der er kun Bimse, der røg. Der er point til Damage og Trentnik. Så ja, stakkes Bimse. Spørgsmål nummer 5. I bogen står der top 3 gode steder at lande. Hvilke af disse steder er ikke et af de steder? Er det Gnomvalget Retail Row? Er det Trævalget Tomato Temple? Er det metalvalget Dusty Divot? Eller er det murstensvalget Tilted Towers? Jeg kan ikke lide Tilted. Det er et dårligt sted. Tak, Damage. Okay, Damage. Det her, det var Dusty, ikke? Jo, det er Dusty Divot. Det der, det er Retail Row. Og så er der Tilted Towers. Okay, værsgo. Tag valg. Gå ind og tag jeres valg. Damage, hvad laver du? Yeah. Du kan da ikke bare vælge om hele tiden. Især ikke, når han er gået igennem. Jeg var i midten, da han var gået igennem. Nej! Ja, på trods af, at Damish efter min mening snød en lille smule der, så får han altså et point. Værsgo, Damish. Oh. Hvem tog det? Tønlig tog det. Hvem tog... Skal jeg have dommerpistolen frem? Eller dommerpinden? Så, drop. Ja, sådan der. Så udmærket. Vi gør klar til det allersidste spørgsmål. Spørgsmål nummer 6. Er I klar? Ja. Yes. Hvilke af disse tips er ikke beskrevet som en del af 3 gode teamtips? Teamtips? Team tips? Gerne tips. Gæt hvilken en af de 3, der er vigtigst. Det er fordi, det er alle sammen gode teamtips, men der er en af dem, som ikke er beskrevet i bogen. Og I skal vælge den, som ikke er i bogen. Er det A? Eller altså, det er så gnomvalget. Del ammunition med dit team. Eller er det trævalget? Land sammen dit team. Er det metalvalget? Kommunikér hele tiden med dit team. Eller er det murstensvalget? Del helbredende genstande med dit team. Damis, du står altid og kigger på, hvad de andre skal vælge. Så Damis, han har simpelthen valgt, at man skal hele tiden... Eller der ikke står, at man skal kommunikere med sit hold. Bimse, han har valgt, at man ikke skal dele helbredende genstande med sit team. Og Trending har valgt, at man ikke skal dele ammunition med sit team. Okay, jamen, go! Åh, point til Trending! Point til Trending! Så her til allersidst fik Trending simpelthen et point. Værsgo, tag dig et point. Super, super godt. Okay, hvis I lige holder lidt afstand til hinanden, så kan I lige smide jeres point. Så kommer jeg hen og kigger. Trending har fået 3 point. Damish har fået 4 point. Og Bimse har fået 4 point. Så dagens vinder er Bimse og Damish. Og det betyder simpelthen, at Trending får med dommerstaven. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. Og tusind tak til alle quizdeltagerne. Bimse, Damish og Trending. Men som nævnt tidligere, så har du faktisk mulighed for at vinde den her bog, signeret af mig, Versinger. Det eneste, du skal gøre, er at hoppe ind på min Instagram, Versinger. Der er naturligvis også link ned i beskrivelsen. Gå ind, og så følg mig der, og så i næste uge, så laver jeg et opslag, hvor det er, at vi derfra det opslag, trækker vi en vinder. Men hvis du ikke kan vente, så se om det er dig, der vinder, så har du naturligvis en mulighed for at købe den. Og der er link ned i beskrivelsen. Men nu vil jeg bare sige tusind tak for denne gang, og tusind tak fordi I så med. Hvis I godt kunne lide videoen, så smid meget gerne en kæmpe like, og husk at subscribe, hvis I ikke allerede gør det, og slå klokken til. Og så ses vi bare i næste video. På gensyn alle sammen. Hej hej!